I år var der tilmeldt hele 20 herrehold og 10 mixhold, da der blev afholdt firmafodbold i Hirtshals Idrætscenter. Lørdag stillede blandt andre Nordsøen, Rema 1000 og HMU hold i turneringen, hvor første kamp startede kl. 11.30. Her ser vi billeder fra kampen mellem Blue Water og Hirtshals Musikforening. Kampen startede kl. 12.50, og resultatet mellem holdene blev 3-3. Igen søndag skal blandt andre Spar Nord, Color Line og Hirtshals Havn spille kampe på kryds og tværs, hvorefter der den 25. januar skal spilles finalestævne mellem lørdagen og søndagens vinderhold. Hele turneringen afvikles i ægte fodboldånd efter DBU Nordjyllands spilleregler for indefodbold. På samme tid som firmafodbold blev afholdt indendørs, blev der også spillet kamp på kunststofbanen udendørs. Her spillede U11-drengene mod hold fra blandt andet Aalborg KF UM og Holstebro i en vinterturnering mod nogle af de bedste hold i Jylland.